hej alle sammen, og det her det er den nye interview. Vi skal interviewe 2 meget kendte danskere, tror jeg nok. Og de står lige her ved siden af mig lige om lidt. Skal vi møde dem? De vil gerne fortælle lidt om deres dagligdag. Ja, og nu står jeg nu her med de meget 2 kendte danskere, men de er ikke så kendtdommelige, som man nu regner med, de vil være. Ja. Men jeg vil gerne fortælle lidt, hvad går I rundt og laver til daglig? Vi kan starte med dig, Henrik. Ja. Jeg hedder Bent. Nu må jeg godt lige have lov til at stoppe dig. Du skrev Henrik i ansøgningen, så vi havde regnet med, at du var en, der hed Henrik. Så kan du ikke lige rette det over, okay? Jo. Ja, fint. Nej, det er ikke slikpind på det. Nej, godt. Nej, så du kører bare. Ja, okay. Så hedder jeg så Henrik. Jo. Jeg tror nemlig, det var min kone, som lavede den der ansøgelse, men det er fint nok. Jeg hedder Henrik, ja. Og min kone hedder Lisbeth og arbejder som pædagog i altså for sådan nogle multiretarderede nogen. Og jamen altså, det er fint nok for hende, synes hun i hvert fald. Hun får ikke så meget løn, det er også derfor, vi bor i sådan et gammelt rundt hus, men det går. Ja, men det vi egentlig skulle spørge dig om, det var, hvor er det nu, du arbejder henne? Det var... jeg arbejder for sådan nogle danske slik, og de putter alt muligt pis og lort i sådan noget slik, ikke? Og det er ikke så godt for de der retarderede børn, som ikke kan tåle det. Så de bliver sådan helt... Jamen, nu siger du retarderet. Nu siger du retarderet. Jeg tror, det er dig, der er noget galt med. At du er en voksen, men du håndterer ikke de børn, som jeg tror, de skal. Og nu står du her og leger, jeg ved ikke, en abe eller noget. Så jeg tror faktisk, det er dig, der skal gå hjem til psykolog i stedet for dem. Så jeg vil gerne... Du må godt gå herfra. Vi skal også have videre til den næste, så... Ja, og nu går vi videre til den næste ukendte eller kendte dansker. Det finder vi nok ud af. Gå væk! Security! Godt. Vi kommer tilbage lige efter en pause. Og vi er tilbage efter pausen. Håber I nød det 15 minutter. Og nu er vi klar til næste interview, hvor vi har næste gæst, kendte eller ukendte dansker her i studiet. Ja, men jeg vil gerne starte, vi kunne ikke rigtig skrive, læse, eller skrive tilbage på dit sprog. Men jo, du taler dansk, det var bare sådan lidt nerdy. Men det er fint. Går du ikke til faldskærmsudspring eller et eller andet? Nej, jeg kan godt spille i sådan noget spil, men nej, jeg er professionel World of Tanks-spiller.dk. Og det er der, hvor man kan skyde hinanden med sådan en tank. Boom. Og så er jeg bare professionel. Og jeg har ikke nogen kæreste. Hun skad. Fordi jeg simpelthen var alt for nørd. Spillede hver dag. 24/7. Ja, det var det, jeg spillede. Ja, og så har jeg ikke nogle børn. Nej, de skrev også fra mig. Jeg synes også, det var for nørd. Og altså, man skulle tro små børn, de godt kunne lide videospil. Nej, det kunne de ikke. Og så er mit liv bare fortabt. Undtagen alle de små World of Tanks venner, jeg har. Til mig, det er omkring de der 9 år. Jeg er ensom. Men jeg tror, vi har fået Danmarks største nørd herind. Nej. Hvis du kender mine venner, så er det ikke noget særligt. Nej. Tror jeg. Må jeg lige få dit navn at vide? Ja, jeg hedder Svend, men mit World of Tank-navn, det er The Killer Karl. Det er Killer Karl. Killer Karl. Så du har været, jeg tror, nu hører jeg lige min øresnegl. Du er en af de verdens bedste World of Tank, eller i det hele taget bare gamer i verden. Ja, jeg spiller alle de her små mærkelige spil. Altså, nu kan jeg ikke navne på alle de andre, fordi det er kun World of Tank, jeg spiller nærmest. Men så er jeg også rigtig god til alle de der andre spil, som Minecraft og League of Legends og ikke det der. Okay, vi har en kæmpe nørd her i studiet. Det er fint. Du er alt for det her.
det her, vi har interviewet 2 kendte eller ukendte danskere. Ja. Vi har fundet meget ud af at vide af de 2 danskere. Mm-hmm. Kæmpe nørd. League of Legends. World Tank. Jeg er en af hans bøger. Og nej, ja. Har du dit hold med herinde? Nej, kun mine venner. Han skal tisse for mig. Men hvis han skal tisse for dig? Ja. Hvad så? Så. Jamen, hvad hvis jeg skal på toilet? Jeg har lige været ude at tisse. Så gør han det jo for mig. Men Det er smart. okay, vi er nødt til at stoppe dem her. De er simpelthen alt for store nørder her. Jeg kan ikke, min hjerne kan ikke holde til det. Tanks er det bedste. Nej, det var alt for den her gang. Hey Day. Det var alt for den her gang. Vi ses næste gang. Clash of Clans.